som ikke kunne være længere fra hinanden. Han har ansvar for, som han netop har været igennem, de plejekrævende, også de udsatte af vores medborgere, især de udsatte børn. Og jeg har ansvaret for universiteterne, for forskere, erhvervsakademier og professionshøjskoler. Det lyder som noget, der er langt væk fra den verden. Det er også rigtigt, jeg er ikke socialminister. Men jeg står faktisk på roret af fartøj, hvor der er en voldsom social slagside. Jeg skal bare lige høre nogle tal. Fordi hvis du er akademiske forældre, som jeg og en del af jer, så har du 9 gange større sandsynlighed for at få en kandidatgrad selv, end hvis dine forældre er ufaglærte. Hjemme i min valgkreds, sidder herovre, der får 4 ud af 5 en videregående uddannelse. Men i Emmers valgkreds i Odsherre, der er det kun halvdelen, der får en ungdomsuddannelse. Så noget er galt. Og siden jeg så de tal, der har jeg altså haft sådan lidt svært med de der festtaler, som vi ellers også ynder at holde, hvor vi siger, at vi har fri og lige adgang til uddannelse i Danmark. Det er jo løgn, og det må I gerne citere mig for. For i virkeligheden, og det er jo alvorligt, for i virkeligheden, der fødes nogle børn jo til lavere uddannelse end andre børn, også selvom de får de samme studenter, du er på. Og det er da ikke lige og retfærdigt samfund, vi socialliberale kæmper for. I det samfund, som vi slås for, der er uddannelse ikke noget, som er forbeholdt os i min valgkreds, eller med klaver og bogreoler. Vi vil have en ægte social mobilitet, med et fint ord, vi leder efter andre. Men I ved, hvad jeg mener, og det er det, der er det vigtigste. Vi vil have, at folk skal have chancer for at forfølge deres drømme, udleve, bruge deres talent, uanset hvor de kommer fra. Så derfor har jeg sat mig det måske nok enkle, men også ret ambitiøse mål. Det vil jeg gøre noget ved. Og som min første uddannelsesminister har jeg bedt alle uddannelsesinstitutioner i Danmark om at lave mål, pligtige mål, planer for, hvordan de vil arbejde med at fremme social mobilitet eller med at bryde den negative sociale arv. Ja, jeg har hørt fra folk, der siger, at det er alt for sent først at gøre noget, når man kommer i nærheden af mit ansvarsområde. Indsatsen skal ske i børnehaven, i folkeskolen. Og hele tiden triller bolden, det skulle jo være sket hjemme i familien, og hvad nu hvis det ikke sker det? Det er fint nok. Vi skal gå i gang alle de steder, og det er vi også. Men jeg synes overhovedet ikke, at vi kan vente, eller skal vente 1, 2, 3 generationer, på at få mere lige adgang til videregående uddannelse. Så jeg er i gang nu, og man kan gøre noget alle steder. Det må ikke være sådan, at vi bare siger, at det er nogle andre, der skal løfte. Det er der flere grunde til. Det handler for mig grundlæggende og for os som radikale, og det er den røde tråd her, om social retfærdighed for den enkelte, men det handler altså også om meget mere end det. For vi skal give plads til de talenter, vi har, uanset hvor de kommer fra. Det er en gevinst. Vi bliver bedre, og vi bliver også rigere som samfund på alle måder, hvis vi kan få gavn af alle vores talenter. Og det er måske ikke ofte, og det er også lidt farligt at sige det, men ikke desto mindre, at man sådan kan finde social inspiration i USA. Men det kan man altså ikke med. For på nogle af de der eliteuniversiteter i USA, der betragter man folk med en socialt udfordret baggrund, med forældre, der ikke har nogen uddannelse, som noget særligt, som et område, hvor man skal sætte særlig fokus for at hente talent. Så når Harvard og Stanford, de vælger og rager med de klogeste hoveder, så gør de jo i en hel generation, så går de altså også målrettet efter folk, der foreløbig har klaret sig godt, men på trods af den baggrund, de kommer med. Og ja, dem der siger, at vi ikke får brugt hele den sociale arv ved, at jeg sætter den her indsats i gang, de har selvfølgelig fuldstændig ret. Og derfor er det også vigtigt, at vi kæmper for ægte, lige adgang. Vi skal forfølge og nedkæmpe social, negativ social arv og alt, hvor vi kan gøre noget. Og det er det, vi som radikale skal måles på. Der er ikke nogen steder, hvor det arbejde ikke skal ske, uanset hvor svært det er. Vi vil måles på vores kamp for dem, der har de sværeste betingelser i vores samfund. Ikke mod.